Det mand, vi er også lækker. Vi er ikke lækker. Ej, må jeg køre med dig? Det gider faktisk ikke. Hvem er sød her? Mig. Mig. Hey, han flykker på min bil. Det var min bil, ikke også? Ej, kan du gøre det med taxien? Okay. Du får mega mange penge. Og lige hvor lort, de har gjort noget med 2.000, ikke også, Kasper? Mm, jeg får mere. Du må købe alt det, du vil. Må jeg? Ja. Men så køb en ko. Kom lige, Mathias, der med det. Hvorfor? Ja, du kan bare finde en taxi. Taxi! Ring til taxi. Ja, jeg ringer til en, der så stræber jeg. Bare nogle gange i den der Kasper, ikke også nogle gange så. No problem. I'll have one there in a couple of minutes. Thank you. Men Kasper, det er jo lidt kedeligt for os alle sammen, når vi kan se, at Mathias bare kører rundt i en taxi. Nej, fordi jeg skal også tage folk. Prøv at holde rundt inden. Hvordan er du med til altså for... Prøv at holde rundt inden. Nej, jeg kan huske nu. Så bare dog. Ja, sådan der. Han har den blå ind. Kasper, kan vi ikke blive fjerde? Hold rundt inden. Okay, okay. Hold nu rundt inden. Så, hey, det er en, der lige er over. Hold rundt inden. Thijs, nej. Det er så sjovt. Thijs, hvor er du? Hvor er der? Den kender. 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 Nej, det er sgu da en pige. Hvem er stedet? Åh, nej. Det er rigtigt. Nogle gange skyder man. Han kan godt faktisk finde på at ud, hvis man kører for stærk og kører galt og sådan noget. Nu er han har brugt det, hvor man bare dræber. Dræber ham derinde i bilen. Ja, men det bliver man jo nødt til, at han bare sidde. Og jeg har også prøvet, hvor de løber væk, så dræber jeg dem og tager pengene. Fuck, det er en fin bil. Du er ikke cool. Hold op, tak. Ja, cool. Kæft, jeg skal køre langt. Thijs, du skal altså også sove herop. Ja, nu. Jeg synes, der er ikke noget. Det er ikke nogen. Men hvad var det vi? Måske ellers skulle have været langt. Hvad hedder det? Det er næsten det samme som hotmail. Det der vi fik... Spammet! Ja, spammet! Hey, hey! Det er bare en gang. Du har en vand.
Han betaler for, at man kører hen og henter ham, og betaler for, at vi kører det sted hen. Ja, for vi skal bruge penge til at betale benzin og...